Hej alle sammen, i dag der har jeg Celine med. Hey, Min veninde. Ja, og i dag der skal vi så lave The Ultimate Beauty Challenge. Ja, og det går så ud på, at en knold skal vi lave på 5 sekunder på os selv, og smokey eyes på os selv på 30 sekunder. Så skal vi også lave en winged eyeliner på 30 sekunder og en perfekt rød læbe på 10 sekunder. Og så skal vi så se, hvem er vores ansigter, der bliver pænest. Ja, altså. Så skal vi ikke bare gå i gang. Ja, og så starter vi med den første. Det er en knold 5 sekunder. Vi har begge to elastikker. 1, 2, 3, nu! Ej, shit! Nej! Det var så resultaterne. Ja, okay, men den faldt ned. Ja, nu er det smokey eyes, og det er 30 sekunder, så. Ja, og vi har begge to en billette og nogle børster her. Hvad? Lige meget. Nej! Mere! 30 sekunder. Fra... Nu af. Nej! Nå, okay. Nej, jeg skal lige være klar! Fra... Nu af! Fuck. Fuck, man, der er allerede gået 10 sekunder næsten. Fuck, det bliver verdens værste smukke, jeg Hallo, der er næsten ikke noget tid tilbage. Ej, så det er ikke godt det her. Det er helt øvrigt. Nej, det er sorte failede. Stop! Nej. Ej, hvor er det slemt. Nej, eller det er virkelig slemt. Ja. Ja, Ja. det var vi jo super gode til. Den næste er, vi skal lave en perfekt winged eyeliner på 30 sekunder. Og jeg har sådan en her. Jeg håber, hvorfor gerne den her. 3, 2, 1, nu. Fuck! Fuck, der er gået lang tid. Celine. Der er virkelig lang tid tilbage. Nej! Stop! Nej! Nej! Må jeg se dig? Ej! Den blev også pænere end min. Fuck, det blev dårligt. Okay, det gik fint nok for mig. Det gjorde det godt ikke for mig. Fordi at vi kun har én rød læbepomade. Starter. Ja, okay. Så starter Celine så. Ja. Jeg har 10 sekunder til at lægge en perfekt rød læbe. 1, 2, 3, nu! Stop! Det blev da pænt. Ej, Sådan noget. Ej, hvor blev det ulækkert. Og nu er det mig. Danielles tur. Okay, er du klar? 10 sekunder fra... Nu af. Nu af. 5 sekunder. Stop! Ej, det var du god til. Nej. Ja. Jo. Ja. Vi er jo lækre. Nej. Ja, og så må I så bestemme, hvem der var der vandt. Ja, hvem der har smukkest fjes. Men så ses vi i næste video, og mit Instagram-navn, det kommer til at stå lige her. Men så ses vi i næste video, og mit Instagram-navn, det kommer til at stå lige her. Ja. Hej hej.